Lundsugen, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til en havn. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Marinus Larsen, 17 år, central midtbane, Brøndby IF, U19. Marinus. Yes. Velkommen i klubhuset. Tak skal du have. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så vil du ikke starte med at fortælle lidt om, hvor du er vokset op, og hvilken familie du er vokset op i? Jo, men altså, jeg er vokset op i Smørum, en lille by ved siden af Ballerup, og man kan godt kalde det en fodboldfamilie jo. Jeg har to storebrødre, som også spiller fodbold, eller i hvert fald har spillet fodbold, og så har jeg to forældre, der også elsker fodbold. Og så spillede lidt fodbold, da de var yngre, så det er en fodboldfamilie, det er det. Og de to brødre, du snakker om, Christian og Joachim, de har også begge to spillet i Brøndby? Det har de, ja. Christian, han kom op i Superliga-truppen, var der et år, og tog så videre. Mener han tog til Island, og så Joachim, han var her som ældst U17, og derefter tog til AB. Så jo, de har også spillet her før. Og hvor startede du din egen fodboldkarriere? Jeg startede også i Smørum, ligesom de også gjorde. Der startede jeg egentlig, da jeg var 3 år, tror jeg. Og så Christian, min ældste bror, han blev hentet til Brøndby. Og der, for at det egentlig bare var nemmere, så tog mig og min bror med, Joachim. Og så har jeg egentlig bare spillet her siden. Der tror jeg var 7-8 år, da jeg tog med der. Og var det naturlige valg også for dig, Brøndby? Jeg ved ikke, altså Ballerup og Smørum, er det Vestegnen, eller er det sådan... Hvad tænker du selv? Det ved jeg ikke, det kan man jo godt kalde det. Men ja, grunden til, at jeg egentlig tog med, det var jo bare, fordi at det var nemmere. Og så var det også lidt det der med, at i Smørum var det meget sådan, hvem kan spille på lørdag, ikke? Det var ikke sådan noget, man blev udtaget. Så ja, det var på en eller anden måde lidt mere professionelt i Brøndby og... Og når man brugte så meget tid på det, som min mor hun gjorde, så ville hun ikke bare have, at det bare var sådan noget, hvem kan spille på lørdag, vel? Så det var også derfor, jeg tog til Brøndby. Og hvordan var det så som 7-8-årig at komme til Brøndby? Var det markant anderledes, også træningsmæssigt, eller hvad det? Det er ikke fordi, jeg husker det helt store, vel? Men jeg kom jo til Brøndby, og der, man starter jo altid et sted. De vidste jo ikke, hvad jeg kunne, så jeg startede på andenholdet, og derefter... På uger, så kom jeg op på førsteholdet, og jo, man begyndte at mærke lidt, at det var noget andet. Altså, det var en større klub, man trænede lidt oftere, så jo, det var lidt anderledes, end det var i Smørum. Dine to brødre, hvor meget har de betydet for dig i din sådan fodboldopdragelse? Det har jo altid været nogen, man så op til, ikke? Altså, sådan er det altid, synes jeg, med store brødre. Og så har de også hjulpet mig meget nu her, med hvordan de gjorde, da de var yngre, og en masse erfaringer. Så jeg har, ja, det har givet stort gavn, at de også har spillet fodbold som yngre. Hvad er det for nogle ting, de kan hjælpe med? Er det særligt sådan de mentale ting, og alt det uden for banen, eller er det meget sådan det inde på banen? Jamen, både og jo, altså. Mest det inde på banen, faktisk. De er ofte ude at se min kampe. Og kan fortælle mig, hvad jeg har gjort godt og hvad jeg har gjort dårligt. Fordi at jeg ved, at i hvert fald min bror Christian, han er nok min største kritiker. Og det er også meget godt en gang imellem at få at vide, når man har spillet dårligt. Ikke? I stedet for altid at få at vide, når man gør det godt. Så det har jeg brugt meget selv. Og hvordan udvikler du dig så i Brøndby? Altså, hvornår begynder du at mærke sådan, at okay, jeg er måske god nok til at gøre noget mere ud af det her? Jo, men altså, jeg tror egentlig, det går op for mig som U14, U15, at man, ja, jeg begynder at arbejde for det og ligesom se, at okay, det her, det kan godt, jeg kan godt drive det til noget. Og det er egentlig der, jeg begynder at, kan man sige, tage mig sammen og gøre noget af det. Og så har det egentlig bare, ja,
været sådan lige siden. Og altså, når man begynder at komme op der på U14-15 stykker, der begynder der vel også at komme mere konkurrence sådan, generelt set. Hvordan har du oplevet det? Ja. Jo, altså, da man var mindre, der var det jo lidt svært altså, at få at vide, okay, du spiller ikke i weekenden, og du spiller. Men det er egentlig noget af det, jeg godt kan lide ved fodboldverdenen, at der er så meget konkurrence, og alle forventer så meget af en. Så det er egentlig, ja, derfor jeg også spiller, kan man sige, at ja, den hårde konkurrence, og at man altid skal præstere. Hvad betyder Brøndby for dig og i din familie? Jamen, det betyder utrolig meget. Altså, begge mine brødre spillede her, jeg spiller her nu. Så ja, det ligger bare til familien, kan man sige. Vi er Brøndby. Ja, vi er en Brøndby-familie. Og hvordan vil det være for dig? Altså, hvor stor en drøm er det for dig, ligesom at være ham, der bryder igennem, altså også på Superliga-holdet? Jo, men altså, det er en utrolig stor drøm. Altså, nu fik min bror, Christian, ikke lov til det. Han nåede ikke at få debut. Så det betyder utrolig meget, hvis jeg kan få debut og slå igennem her i Brøndby. Og det ved jeg også, det vil betyde utrolig meget for min familie. Hvor meget har de støttet dig i det her, som du er i gang med nu? Jamen, jeg tror altid, at man har brug for mest mulig støtte fra familien og alle dem omkring en. Og det har jeg også haft brug for, og de har også været der altid. Min mor kører mig til træning hver dag og hjælper mig med alt det praktiske. Så de har været der utrolig meget. Og nu er du første års U19 spiller nu, men allerede også som U17-spiller og U15-spiller var der jo sådan en, hvor der var mange, der nævnte, at ham der, han kan blive rigtig god. Hvordan er det at, som ung spiller, også at leve med det pres, som der er ved ligesom at blive udråbt til et stort talent så tidligt? Mm. Der kan jo ske rigtig meget på, på foråret. Ja, ja. Altså, jeg ser det egentlig bare som en motivation. Altså, selvfølgelig, det er utroligt fedt at få at vide, at man er et stort talent, men jeg ser det egentlig som en motivation til, at jeg skal arbejde endnu hårdere og blive endnu bedre. Så ja. Og det er egentlig bare fedt, at der er sådan et pres på en. Det betyder bare, at man skal præstere hver gang og gøre sit bedste. Så du trives godt i pres? Det gør jeg. Det er måske også en faktor, man skal kunne, når man spiller i Brøndby? Ja, det er det. 100%. Altså, det er en stor klub jo. Og der er utrolig mange fans. Så jo, det er utrolig godt at kunne præstere under pres. Og kunne lide, at der er sådan en stor pres. Det er ikke så lang tid siden, du forlængede med Brøndby. Så nu løber din kontrakt til udgangen af 2023. Mm. Er det ikke rigtigt? Jo. Hvad var ligesom snakkene med klubben op til den forlængelse? Men det var egentlig at forlænge 3 år. Jeg må ikke forlænge mere, når jeg ikke er 18. Og så nu her, når jeg er færdig med min HF på Brøndby Gymnasie, så bliver jeg fuldtids her til sommer. Så jeg har 2,5 år som fuldtids. Så jo, altså, det var egentlig planen, eller det var ikke planen, men jeg håber da på, at her til sommer, at jeg så kan komme op og snuse lidt mere til førsteholdet og træne lidt mere med, når jeg ikke går i skole. Det bliver nemmere, når man ikke skal sidde og have kemi over det. Om formiddagen. Det bliver lidt nemmere, at der er lidt mere frihed, ikke, til at træne med dem, og hvis det er, at de ringer og siger, at vi har brug for dig nu, så kan man godt komme, ikke, og man er klar. Men I er jo mange fra holdet, der læser over på gymnasiet der. Altså, hvad betyder det at kunne have en dagligdag, som er så tæt på en skole, hvor der ligesom også er forståelse for, at man har sport? Jo, altså det er meget nemmere. Det gør alting meget nemmere. Jeg flyttede herud i 7. klasse over til Brøndby Vesterskole i en idrætsklasse. Og det gjorde bare det hele nemmere, at man kunne gå over til træning lige efter skole. Og det kan jeg også nu. Nu er det ikke, fordi vi er så meget i skole fysisk, vel, men det gør det bare meget nemmere, at man har sin dagligdag her i Brøndby. Så det er helt klart, ja, stor faktor for, at ja, det hele kommer til at spille sammen. Men du bliver så færdig til sommer og bliver fuldtid, som du sagde. Altså, så skal du virkelig knokle for at snuse noget mere til det op ved de store drenge. Altså,
Hvor anderledes, hvor stor en omvæltning bliver det for dig? Hvordan har du ligesom, hvordan forbereder du dig på, det bliver en anderledes hverdag? Ja, det gør det da. Altså, jeg tror egentlig bare, at jeg vil tage det, som det kommer, du ved. Og så egentlig bare træne så meget som muligt, og forsøge at gøre det så godt, jeg overhovedet kan, så jeg kan få lov at træne mere med. Og ligesom få den dagligdag ind som en rutine, ikke? Så det bliver utrolig fedt, og jeg glæder mig utrolig meget. Nu har du spillet herude i rigtig mange år. Det er jo så næsten 10 år, ikke, i hvert fald, du har været herude. Ja. Hvad har været egentlig din største oplevelse i Brøndby? Jeg ved ikke, om jeg kan sige, at der er lige én ting, der har været den største oplevelse, vel? Men når man er sådan en stor klub, og spiller i sådan en stor klub som Brøndby, så er man på mange udlandsture. Og det er noget af det, som er utrolig fedt at spille mod de lidt større hold rundt i Europa. Så jo, det må være nogle af de ture, som vi har været på, f.eks. Madrid. Vi har også været i Tyrkiet og sådan, til nogle store stævner. Så det er nogle utrolig store oplevelser. Det er noget, man aldrig glemmer, når man spiller mod sådan nogle store hold. Er der nogle af dem, du spiller på hold med nu, som også spiller du dengang, du startede herude? Der er ikke nogen, der spiller, da jeg startede, men der er nogen, der kom sådan relativt tidligt. En af dem, Philip, tror han er måske den ældste, der har været efter mig. Og ellers så er de egentlig bare kommet løbende. Jo. Og hvis nu man sidder derude og ikke har set så mange U19-kampe eller U17-kampe, hvad er Marinus Larsen så for en type spiller? Jamen, jeg spiller 8'er jo, central midtbane. Jeg er en spiller, som har et rigtig godt spark, både dødebolde og spark på mål. Og så min sådan force, det ligger helt klart spillet med bolden. Mit drev med bolden og min tekniske færdigheder. Det er noget af det, jeg er rigtig god til. Og så noget af det, jeg måske skal udvikle, det er at spille uden bolden, duelspillet og sådan. Hvem kigger du sådan på, når du skal blive inspireret? Der kigger jeg meget på Kevin De Bruyne fra Manchester City. Jeg synes, jeg minder en del om ham i forhold til mit drev med bolden. Han sparker også godt, så helt klart ham, jeg ser op til. God mand at se op til. Han er godt nok dygtig. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at komme lidt mere ind på de der dødbolde der, fordi hver gang, når vi står og ser en U19-kamp, og der kommer et frispark, så tænker jeg, nu scorer han. Og det gør du næsten også hver gang. Altså, hvor meget tid har du brugt på træningsbanen på at øve frispark? Jo, men altså, når man har sådan en stor spidskompetence, så bliver man nødt til at bruge så meget tid som muligt, ikke? Altså, og øve det så meget som overhovedet muligt. Så jeg har stået efter træning og før træning ofte og trænet det. Det kan gøre utrolig meget. Altså, hvis det kan give 5-6-7 mål på en sæson, så er det altså rimelig godt. Så det er noget, jeg lægger rigtig meget vægt på at få trænet. Har det altid været en spidskompetence? Ja, det har det faktisk. Lige siden U14-15, der har jeg altid været god til at sparke. Og så er det egentlig bare begyndt fra U15 og så opad, der er det begyndt at... Ja, i mål og sådan, og også assist, så ja, jeg har egentlig ligget der i noget tid nu. Du har også spillet mange reserveholdskampe efterhånden, og nogle træningskampe med Superliga-hold, og jeg lagde mærke til, at I spillede en træningskamp oppe i Farum for ikke så lang tid siden, hvor du også endda fik lov til at tage et frispark. Ja. Altså, er det også noget, som de er opmærksomme på, trænerne deroppe, at det kan du altså bare? Ja, altså, de ser også kampene, og de kan også godt se, at jeg har et godt spark, og så er det bare utroligt fedt, at man kommer med op og spiller med de ældre, ikke? Og så man også får lov til at sparke. Det giver også noget blod på tanden, at man så ikke scorer. Det er, hvad der sker. Man kan ikke score hver gang, men det giver noget blod på tanden, og det viser også, at de tror på en. Så det er utroligt fedt. Hvad har sådan generelt været den feedback, du har fået fra trænerne op på Superliga-niveau? Men ofte så er det, at jeg gør det godt, og selvfølgelig, man kan ikke spille sindssygt godt hver gang, men ofte så er det, at jeg gør det godt, og jeg giver mig 110%, så ja, det er ofte positivt. Hvordan er det som unge spiller, du har jo været 16-17 år, når du kommer op med Superliga-holdet, hvordan er det at komme op i sin trup med
Jeg ved, I kalder dem de store drenge, ikke? Ja. Jo, men det er noget lidt anderledes, end man er vant til. Altså, nogle af dem har børn, og sådan, så kommer man op som 16-17-årig. Ja, det er meget anderledes, men det er også utroligt fedt, og jeg tror også, det er sundt at lære som helt ung, at ja, sådan er det, sådan er miljøet. Så jeg tror, det er jo, ja, utroligt sundt, og det er også utroligt fedt, og det er nogle store oplevelser, man får. Det er noget, man aldrig glemmer. Hvem deropfra har ligesom været god til at smække en arm om skulderen på dig og lige tage dig ind i det? Helt klart Frandrup. Altså, han har været igennem det. Det er ikke særlig længe siden, han har været igennem det. Og så er han bare god til lige at tage arm om en og sige, hvad man skal og sådan. Så Frandrup, det er han god til. Det er fedt. Alle dem, vi har talt med, som har været oppe, de nævner Frandrup. Som, ja. Som sådan, han er bare sådan en alfaderlig figur på 20 år. Det er ret vildt. Ja. Det er han sgu. Det er han god til. Men er han også en af dem, som ligesom har gjort, altså nu har du været herude altid, du kender også til den periode, der var, hvor der var lang vej fra talenterne, fra bane 2 og ind til stadion. Mm. Er følelsen nu, at vejen er kortere? Ja, på en eller anden måde, og også bare fordi man kan se, at nogle af de unge, de går hele vejen, Joppe og Frandrup, så det giver jo også noget blod på tanden, og en eller anden tro på, at man godt kan gøre det, så ja. Det er utroligt fedt, at det kan motivere en sådan noget. Hvad er sådan målsætningerne for dig resten af sæsonen her? I har jo gang i sådan lidt halvhakkende U19-sæson. Mm-hmm. Jo, men holdmæssigt så er det egentlig at få rettet så godt som muligt op på det. Få vundet resten af vores kampe. Og ja, ligesom få rettet op på vores dårlige præstationer. Vi er faktisk inde i en fin stime. Vi vinder ikke så mange kampe, men vi spiller godt. Så jeg tror, at det skal nok komme. Så det er jeg ikke så nervøs for. Men det er egentlig bare rettet op på de dårlige resultater. Og hvis du nu skal sidde her og drømme lidt, nu kan vi ikke se over på stadion, men vi kan næsten fornemme, at det ligger lige derovre. Ikke? Altså, hvad er drømmen for dig? Jamen, kortsigtet så er det jo at få lidt flere reserveholdskampe, lidt flere træninger, og så også få debut her om ikke så længe. Det håber jeg da på, og drømmer om at arbejde også hen imod. Hvor meget kræver det? Altså nu har du set, dine brødre ved jo også, hvor meget arbejde der skal lægges i det. Mm. Jo, men det er jo et lidt svært spørgsmål. Altså, det kræver utrolig meget, at man ligesom... Ja, gør alt, hvad man kan hver dag. Træner 110%. Og ja, gør alt, hvad der står i ens magt for, ja, for at det lykkes. Så det kræver utrolig meget. Prøv lige at forestille dig den første dag, du løber ind på Brøndby Stadion. En søndag aften mod Vejle. Og så sidder dine brødre og dine forældre på tribunen og ser det. Altså, det ville være fuldstændig vanvittigt. Det er en kæmpe drøm, som jeg håber på snart går i opfyldelse. Det kunne være så fedt. Det kunne det. Og jeg ved også, at familien derhjemme, de ville være stolte. Fedt. Tak for det, Magnus. Selv tak.